Jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har nævnt min gamle bedstefar for jer. Nej, det har du ikke, onkel Trofast. Jeg kan ikke. Nå, men så... Som min gamle bedstefar plejede at sige. Han sagde... Ja, han sagde... Det var sødt. Ved I hvad? Jeg har pludselig helt glemt, hvad det var, han plejede at sige. Han kan ikke.